Kurdiske pressemøde i Tyrkiet, så kan man godt sige, at forholdene har efterhånden forandret sig en del, således at kurderne efterhånden har også tid og rum til at udføre deres journalistiske værk. Problemerne er langt fra at være overstået, kan man så sige. Især når man kigger på det sidste tal, som jeg i dag undersøgte, er et støtteinitiativ for fængslede journalister, som siger, at der er i hvert fald 70 journalister, der sidder i fængsel i tyrkiske fængsler. Men når man forholder sig til den tyrkiske regering, er tallene er faktisk helt nede på 6, fordi ifølge den tyrkiske regering, at dem, der sidder, de 70 journalister, det er ikke journalister som sådan, men de er i hvert fald nogle kurdiske politiske aktive kurder, som er fængslet på, i forbindelse med den kurdiske KCK-sag. Men her kan spørgsmålet blandt andet være til panelet, at er det overhovedet muligt at være holdningsneutral og politisk neutral, når man er journalist? Hvilke kriterier, som den tyrkiske regering opererer med, når man skal afgøre, hvem er journalist, hvem er politisk aktivist? Og i dag har vi samtidig også valgt at fokusere på pressefriheden i Danmark, og jeg ved godt, at det er et sådan bredt emne, som er svært at afdække her på stedet. Det er også derfor, jeg tænker på, at det kunne også være relevant, at vi afgrænser emnet i forhold til de kurdiske spørgsmål og dækning af kurdiske konflikt hos de danske medier. Og her blandt spørgsmålet kunne være, hvor kritisk danske medier er i forhold til sine kildeanvisninger, når man afdækker de kurdiske spørgsmål. Og et af de andre emner, som vi synes kunne være interessant at høre fra panelet, kunne netop være den verserende kurdiske Roj-TV-sag. Hvor siger vi hen i forhold til de danske pressefrihedsbillede? Så vil jeg ikke sige særlig meget om det. Så vil jeg give lov til, at panelet kan i hvert fald få lov til at uddybe sine holdninger og meninger omkring pressefriheden i Tyrkiet og i Danmark. Vi starter med Rikke Hartmann, som netop har skrevet et specielt omkring pressefriheden i Tyrkiet. For et år siden der havde jeg speciale omkring pressefriheden i Tyrkiet. Det ser sådan her ud. Og mig og min specialemakker Rikke Vestergaard, hun skal ikke være her i dag, fordi hun er i Libanon og korrespondent der, når du får TV2 News. Men vi så en artikel eller nærmere en notits, var det i Kristeligt Dagblad, hvor der stod, at det stod rigtig skidt til med pressefriheden i Tyrkiet. Og det blev vi egentlig utrolig overrasket over, fordi vi tænkte på det som et feriemål, når vi elsker at tage hen, og der er dejligt. Og vi ser det så meget vestligt orienteret også. Så det kom egentlig meget bag på os, også i forhold til, at vi vidste, at de gerne ville optage til EU osv. Så det besluttede vi, at det kunne vi egentlig godt tænke os at undersøge. Så det gik vi i gang med hjælp fra Ola og Daniela også, som satte det hele i gang for os. Vores udgangspunkt for det her, det var at lave kvalitative interviews, det vil sige, at vi talte med nogle udvalgte journalister. Så det er ikke noget, vi kan ikke sige noget entydigt, men vi kan komme frem til nogle tendenser ude på de her forskellige redaktioner, som vi besøgte i Istanbul. Vi var både nede på regeringsvenlige redaktioner og også regeringskritiske. Og det var sådan meget, det var meget entydigt, at selvfølgelig de regeringsvenlige aviser, de synes ikke, der var noget problem med pressefriheden i Tyrkiet. Og deres opfattelse var, at så længe der udkom aviser, så var der også pressefrihed. Men det var ikke i forhold til, hvor kritisk man kunne skrive eller noget som helst. Men så længe der udkom aviser, så var der pressefrihed i Tyrkiet. Og det stod så i skarp kontrast til de regeringskritiske journalister, vi fik talt med, hvor det viser sig, efter vi har talt med en del af dem, at der var så nærmest en paranoia-tilstand ude på redaktionerne, hvor der bestod af selvcensur, simpelthen fordi de var bange for, at enten skulle miste deres job, eller komme i fængsel. Og de fortalte om flere tilfælde, hvor det er sådan, at der var blevet givet advarsler. Blandt andet så vores forside, det kan være, at jeg skal prøve at sætte rundt, men det er sådan en Pac-Man-tegn af Erdogan, som så er på jagt efter nogle journalister. Og en af dem, det er Etje, som var en af vores kilder. Det her, det blev publiceret på forsiden af et satiremagasin, mens hun var i Tunesien for at dække valget dernede. Og det ender med, at de ringer hende op på redaktionen og siger, at du kan ikke komme hjem, fordi kommer du hjem, så bliver du fængslet. Så hun stod og var på vej ind i fly til Istanbul, og måtte så tage til Egypten i stedet for, fordi hun simpelthen ikke turde komme hjem. Vi var så heldige, at hun var hjemme dengang, at vi kom derned, og vi talte med hende, og hun fortalte, at når hun bloggede for sin avis, altså hun turde ikke. Hun havde mange kritiske røster, og hun var meget Erdogan-kritisk også, men der var meget selvcensureret, og så slår hun i metaforer, simpelthen for at undgå fængslet. Efter vi så har afleveret vores specialer, og faktisk vi var i gang med at skrive det, så endte hun med at blive fyret fra sin avis,
uden at kunne få en begrundelse for hvorfor. Og det er sådan, har vi fået indtryk af i hvert fald, ud fra de journalister, vi har talt med, både i Istanbul og også herhjemme, at hvis ligesom, at medierne de ikke retter ind, så kan de få store skattebøder fra deres skatteministerier dernede. Og så finder de et eller andet detalje på forskellige områder, så får de med at få kæmpe bøder, så vælger de tit at fyre journalisterne i stedet for, fordi det er den måde, de kan overleve på. Hun fortalte os også, og hun har ikke noget grundlag for det, men hun havde en meget kraftig mistanke om, at hendes telefon også blev aflyttet. Så det var hun meget bevidst om også, når hun havde telefonsamtaler, at regeringen de simpelthen aflyttede hende. Og hun sagde, at det var ofte brugt metode fra regeringens side af. Så hvis nu, at der var nogle journalister, som var kritiske, så havde de ofte prøvet at få deres private telefonsamtaler publiceret i aviser, simpelthen i regeringsvenlige aviser. Så det var ofte det, at de måtte tage deres egen opgivelse, fordi at det var simpelthen for ydmygende at skulle gå ind i deres medie igen. Så det var også en måde, at det ligesom kom den der selvcensur på ude på medierne. Vi var også ude på nogle andre medier, hvor det er, at de var så lidt mere forbeholdende over for at tale med os, og det tog os rigtig lang tid, før at det rigtig faktisk tog åbent sig. Så vi prøvede at sidde på en avis, der hed Radikal, hvor det tog os en time, før at vi fik journalisten til at sige bare lidt om, at det rent faktisk ofte havde diskussion i redaktionerne, hvornår, altså hvem var det næste, der blev anholdt, hvem var det næste, der mistede deres arbejde. Så det var sådan et angst for, hvad man skrev dernede, og det man tænkte meget over, før at man skrev noget, der var regeringskritisk. Og de mener selvfølgelig, at de her journalister, vi talte med, at pressefriheden havde det særligt godt, og Etsy gik så langt til at sige, at der var ikke nogen pressefrihed i Tyrkiet, fordi de kunne ikke ytre sig, som de ønskede. Og vores redaktør på Radikal fortalte, at regeringen de kunne ikke lide, at der blev skrevet kritisk om dem, fordi at de var bange for at tabe næste valg. Og det problem, som de så som et af de største, det var, at reglerne af antiterrorloven dernede, at den var så vagt formuleret, så de vidste ikke, hvor grænsen gik, før de overtrådte loven, og det synes de gjorde det enormt svært for, hvad de ikke havde ret til at gøre. Jeg tror, det var sådan var helt overordnet nogle af de konklusioner, vi kom med, men som sagt, altså, det er meget relativt, det er tendenser, vi kunne se. Vi kom ned og talte med EU-ministeriet, med en embedsmand derindefra, hvor vi så forholdt ham alle vores kritiske spørgsmål, vi havde til det. Og til det hele, der svarede han bare, jamen altså, det er jo ikke, vi anholder dem jo ikke for deres journalistik. Vi anholder dem for politiske holdninger og for terror, og for at stå i ledtog med terrorister. Så det er ikke fordi, de er journalister, det er fordi, at de er terrorister. Så på den måde, så er det jo svært at forholde sig til, om det egentlig er det. Også især fordi, der er mange af dem, som sidder varetægtsfængslet i enormt mange år, uden at vide, hvad det egentlig er sigtet for. For det er ikke noget krav, at man er det i Tyrkiet. I hvert fald ikke inden for antiterrorloven. Så det var sådan den anden del af det også, at det var meget svært at gennemskue. I det hele taget, så er det meget svært at gennemskue dernede, altså med antiterrorloven, fordi den er meget vagt formuleret. Så det var sådan, vores overordnede konklusioner var, at der var en del journalister, der vi talte med, som mente, at pressefriheden havde rigtig trange kår i Tyrkiet, og så var der selvfølgelig de regeringsvenlige aviser, som mente, at det ikke var noget problem, fordi aviserne udkom jo. Og hvis det er sådan, der ikke var pressefrihed, så ville det jo heller ikke være aviser, der går på gaden. Og som vi stod og talte om Daniela, det var måske bare den laveste fællesnævner for pressefrihed. Og mange af de ting, der ikke taler om, er almindeligt kendt i Tyrkiet. Det var også i Vesten, som egentlig ikke kender det i den højdetal, som Rikke kan berette om. Jeg er så heldig ikke at være videnskabsmand, så jeg vil egentlig bare direkte uproblematisk konkludere, at naturligvis er der ikke pressefrihed i Tyrkiet. Man kan ikke have lidt pressefrihed. Man kan ikke være et demokratisk land en gang imellem. Man kan ikke have pressefrihed i ulige uger, hvis pressen er truet, og hvis man kan blive sat i fængsel, både i varetægtsfængsel igennem flere år, du kan blive dømt for det, du skriver, eller for karikaturtegninger og det, du siger på tv eller radio, så er der per definition ikke tale om pressefrihed. Og det er jo et super interessant tema, som nu der var valgt. Det var vigtigt at sætte det i kontekst. Pressefrihed er bare et delelement i den, hvad skal man sige, mere korrekte ramme, som hedder, at forsamlingsfriheden og ytringsfriheden og tankefriheden i Tyrkiet er mildest talt under pres,
eller eksisterer ikke, eller er under et heftigt myndighedsopsyn. Og det er så pressefrihed, debatten her omkring, skal ses i fuldstændig samme ramme som 10.000vis af fængslede borgmestre, fagforeningsfolk, journalister, 800-900 studerende, som sidder varetægtsfængslet i øjeblikket. Og det er den ramme, man nødvendigvis bliver nødt til at se det her i. Det her det er ikke kun et spørgsmål om ganske rigtig mange journalister, der sidder varetægtsfængslet. Det her det er et spørgsmål om, at det er folk i 10.000vis, som sidder fængslet, eller jeg tror det er, samler man det sammen, og i Tyrkiet så er tal og opgørelse altid under granskning og er op til debat, men man mener i hvert fald, at over 10.000 mennesker i øjeblikket sidder varetægtsfængslet, nogle af dem på 3., 4., 5. år for legal politisk virksomhed, skribentvirksomhed, for at hejse et banner, hvorpå der står, at vi vil have fri, gratis undervisning. Det er strafbart. Det er i hvert fald noget, der aftvinger eller afføder varetægtsfængsling for op på 2 år, indtil videre i hvert fald. Det er den ramme, det her skal ses i. Og de her helt grundlæggende politiske frihedsrettigheder, som er under pres, det lyder så vildt, når man siger under pres, men lad os sige det, som er under pres, er en afspejling af det politiske klima. Man undertrykker ikke det frie ord eller den frie ytring for sjovs skyld, men man gør det naturligvis, fordi man har en politisk ærne med det. Det er ikke uproblematisk at gøre det. Heller ikke, og især ikke for en regering, som er medlem af, som er et ledende medlem i NATO, OECD, som kandiderer til EU-medlemskab, og i øvrigt medlem af det fine selskab internationalt set. Det er ikke uproblematisk at gøre det. Det er derfor, vi sidder her i København, tusindvis af kilometer væk fra Tyrkiet, og stadig debatterer det. Det har en konsekvens for Tyrkiet. Men når man gør det alligevel, så er det fordi, at man får noget ud af det. Det er fordi, man bruger de her vilkårlige fængslinger som et politisk instrument. Så gevinsten ved at fængsle de her mennesker er større end hvad skal man sige, gevinsten ved ikke at gøre det. Og det her, det er som sådan ikke noget nyt, altså i Tyrkiet. Civilsamfundet, skribenter, karikaturtegnere, forskere, har altid været blevet holdt i jerngreb i Tyrkiet. Jeg synes, det er ikke noget nyt. Sådan har det været i 90 år. Tidligere der har det bare været generalerne, som gjorde det, og som havde en enevældig position, så de kunne svinge taktstokken over civilsamfundet og bestemme, hvem der kunne komme til ord, og hvem der skulle straffes for det, de sagde. I dag er det en islamisk ledet regering, som sidder ved magten, og som om muligt islamisk konservativ, moderat, islamistisk. Der er mange, mange mærkater, som Retfærdigheds- og Udviklingspartiet i Tyrkiet har fået, plejer at kalde islamisk konservativ. Og den siddende premierminister Erdogan, som Rikke også nævner, er om muligt endnu mere magtfuld end en tyrkisk general nogensinde har været, bortset fra stifteren Mustafa Kemal. Det siddende regeringsparti har en grad af indflydelse og magt i Tyrkiet, som er uden sidestykke til enhver folkevalgt regering. Og den bruger den her magt og sin tyngde nidkært og meget, meget ivrigt. Og det gør man ikke mindst ved at fængsle f.eks. journalister. Jeg vil komme ind på, tegne sådan lidt et billede af, hvordan regeringen og myndighederne ser på de her mennesker, som man fængsler. Det er ganske rigtigt, som Rikke sagde. I en tyrkisk ministers øjne, for eksempel EU-ministeren har været meget ude at tale om det her. Premierministeren åbenlyst har været ude at tale om de fængslede journalister. De betragter dem ikke som journalister. Det er, jeg tror EU-ministeren har haft det her fantastiske citat, hvor han siger, journalister, der er ikke nogen af dem, der er journalister, de er forbrydere, det er voldtægtsforbrydere, deres citat der. Vi snakker om mordere, forbrydere og terrorister. Og når en EU-minister, vi taler altså om en mand, som fører de her påståede optagelsesforhandlinger med EU på vegne af Tyrkiet, og på vegne af et land, som skal opfylde de her Københavnerkriteriers optagelseskriterier for overhovedet at blive medlem i EU. Når han så utilsløret ud og kalde fængslede journalister, som sidder fængslet for, hvad de har skrevet,
at han har en regering bag sig, som er meget klippefast og meget stålsat i at betragte den som sådan. Jeg har et yndlingscitat fra den nu tidligere indrigsminister, som afsvinger meget fnis og latter, fordi han var som indrigsminister, han gik af her for, eller blev tvunget af for en måned, 2 måneder siden. Men i hvert fald indrigsministeriet er et traditionelt set meget magtfuldt ministerium. Man er politisk chef for politiet, dermed for anklagemyndigheden, og man er der også fra det paramilitære og gendarmekorps. Så man er meget indflydelsesrig her, og man er altid meget, meget tæt på den siddende regeringschef. Det var han i hvert fald. I december 2011, der karakteriserede han i offentligheden, i et medie, et tyrkisk medie, hvordan han så på terrorbegrebet, udtryk terrorisme som begreb, som Rikke også var inde på, meget, meget elastisk begreb, og det bliver brugt meget, meget elastisk, netop fordi det er et instrument, man bruger det i et politisk ærne. Og debatten om væbnet kamp og den kurdiske væbnede kamp, det er i den her kontekst et komplet andet emne. Det kan vi også godt diskutere. Idris Naim Shine, den tidligere indrigsminister, sagde følgende: en ting er selve terrorismen, men der er også terrorismens baghave i alt det her, siger han, altså propaganda. Det kan man for eksempel udøve ved at male malerier, at skrive digte, forfatte daglige artikler, eller vittigheder, eller noget helt femte. Nogle gange er dette heller ikke nok for disse mennesker. Så forsøger de at demoralisere terrorbekæmperne hos politiet eller militæret ved at gøre dem til genstand for deres kunst. Og citatet er som sagt fra indrigsministeren. Altså her tegner en ledende minister i den tyrkiske regering et billede af, at hvis man skulle våge sig ud i at udtrykke bare, jamen det er da svært ved på en eller anden måde at omfatte, hvad det er, der gør, at man kan komme i søgelyset hos myndighederne, fordi alle kan komme i myndighedernes søgelys, hvis alene det at være satiriker, eller skribent, eller forsker, eller kunstmaler, gør, at du kan altså ende bag trappen. Så har man for alvor et problem, og så er det, at vi ikke længere kan tale om tankefrihed eller ytringsfrihed, fordi at regeringen så utilsløret kan sige, jamen bare kom an. Det er et signal at sende. Jeg har kigget lidt på de her fængslede journalister, nu vi taler pressefrihed. Og jeg har kigget lidt på at læse nogle af deres anklageskrifter imod dem. Og jeg har valgt nogle få eksempler, altså navngivende journalister, som jeg i øjeblikket vil retsforfulgt. Og når man kigger de her anklageskrifter igennem, så støder man på sådan et udtryk, som er sådan meget stærkt problematisk for et land, som kalder sig selv et demokrati. Det er, at journalistik kan blive sat, eller kan sættes i forbindelse med landsskadelig virksomhed. Det er det, der er essensen i mange af de her anklageskrifter. Det er, at mange af de her journalister bliver betragtet som terrorister, eller som subversive elementer, undergravende elementer. Blandt andet så sidder journalisten Ömer Çelik fra nyhedsbureauet DIHA. Han sidder i øjeblikket varetægtsfængslet på 2. år. Han var med til at dække efterdønninger af jordskælvet i den kurdiske provins Van for få år siden. Efteråret 2011. Der var en masse tilfælde, hvor myndighedernes nødhjælpsindsats bare ikke var god nok. Der var simpelthen en række graverende fejl, som myndighederne simpelthen gjorde sig skyldige i forhold til at komme de her nødstedte mennesker til hjælp. Ömer Çelik blev sat fast, varetægtsfængslet, anholdt og derefter varetægtsfængslet, og grunden til, at dommeren fandt ham særligt farlig, hvis man varetægtsfængsler en person, så er det fordi, at det er i hvert fald herhjemme er vi jo også ret gode til at varetægtsfængsle i lang tid. Det siger EU, menneskerettighedsdomstolen i Strasbourg i hvert fald. Parenthes. Men dommeren fandt, hvis man varetægtsfængsler, så er det fordi, at den anklagede på en eller anden måde kan forpurre efterforskningen, kan på en eller anden måde kan obstruere myndighedernes efterforskning. Og det fandt man altså, at den her journalist kunne. Man fandt, at hans journalistik var, jeg citerer,
et forsøg på at bedrive politisk propaganda mod Republikken Tyrkiet. Man fandt hans journalistik som er et provokativt forsøg på at indviske utilfredshed i befolkningen ved at skrive kritisk, og at propagandere på vegne af en terrororganisation. Det vil sige, at man mente altså fra anklagerens side, og dommer giver ham ret, i at det at skrive kritisk omkring myndighederne, og at de ikke var gode nok til at hjælpe de her nødstedte mennesker i Iran, det kom den militante oprørsbevægelse PKK til gode. Så han tjente dermed PKK's sag ved at skrive om det her. Det samme det oplevede den 27-årige Zeynep Kuray, kvindelig journalist på dagbladet Ilgün. Hun skrev om omfanget af vold mod kvinder. Det er et kæmpestort problem i Tyrkiet. Fra øst og vest. Alle samfundslag. Kvinder bliver tævet og bliver dræbt for et godt år, og de har en forfærdelig retssikkerhed. Retssikkerheden for kvinder i de her situationer er forfærdelig. Og det har man simpelthen ikke kunnet rette op på, og det skrev Zeynep Kuray så en række artikelserier om. Hendes journalistik fandt anklageren, eller dommeren gav sig medhold i den her i anklagerens påstand om, at hun havde forsøgt at skade Tyrkiets omdømme over for udlandet, og hun havde forsøgt at miskreditere republikkens regering. Det vil sige, at det er næsten landsforræderi her. Det er virkelig undergravende virksomhed, som den her journalist har gjort sig skyldig i. Hun har siddet fængslet siden december 2011. Det tredje eksempel, det er journalisten Ismail Yildiz. Han blev løsladt i sidste måned. Anklagen fortsætter stadig. Hans sag, den er så lidt, jeg skulle til at sige særlig, men den er egentlig illustrativ for flertallet af de her eksempler. Flertallet af de tusindvis af sager, som er blevet rejst over for journalister, som er knyttet til den væbnede konflikt, den kurdiske konflikt i landet, og igen antiterrorlovgivningen, som er meget elastisk i Tyrkiet. Han anklages for gennem sine artikler at bedrive terrorisme på linje med en terrororganisation, uden dog at være medlem af en sådan, lyder det anklager. Det er så meget særligt ting i den tyrkiske straffelov, som betyder, at vi kan dømme dig, som var du medlem af en terrororganisation, uden dog at du er det, og det ved vi godt, at du ikke er, men vi dømmer dig, som var du alligevel. Det er ikke nær så kringlet på tyrkisk. Men altså, og essensen af det her, det er, at i Tyrkiet, der kan man blive straffet, en journalist bliver straffet lige så hårdt som en væbnet militant, som altså har begået en væbnet handling, som har haft våben i hånden. Det bliver straffet lige så hårdt, som havde man sådan her i hånden. Sidste eksempel, jeg skal nok gøre det kort. Det samme skete for gravejournalisten Irfan Aktan fra Dagbladet Express. Han blev for, jeg tror, 1,5 til 2 år siden. Han blev dømt, og det her er et tilfælde om en dom. De foregående eksempler har været varetægtsfængsling. Irfan Aktan blev dømt til 15 måneders fængsel for at interviewe 2 PKK-krigere til sin artikel, og avisen fik også en pengebøde. De var nemlig skyldige i at bedrive propaganda på vegne af en terrororganisation. Der tegner sig altså lidt et mønster her. Og det sidste eksempel, jeg vil nævne, er det mest aktuelle. Det er fra sidste uge, og som ikke har noget med journalister at gøre, men som illustrerer, at det her det ikke kun er spørgsmål om pressefrihed. Fordi at den kun 17-årige gymnasieelev Ida Aksoy, hun blev anholdt i onsdag sidste uge på sin skole i Istanbul for at have skrevet på Twitter kritiske indlæg mod borgmesteren i Ankara, Veli Gökçek. Veli Gökçek er en af de mest magtfulde mennesker i Tyrkiet. Han står premierminister meget nært og er en af topfigurerne i regeringspartiet. Og han, Ida Aksoy, kaldte ham for taktløs og kaldte ham for en hykler af en muslim. Og det koster altså nu et søgsmål fra borgmesteren. Så der er altså her et mønster af at det er uhyre risikabelt at ytre sig kritisk mod den siddende regering. Og det er sådan set ikke kun et spørgsmål om pressefrihed. Jeg kan også nævne hundredvis, jeg tror det er mellem 700 og 800 studerende, som sidder i fængsel i varetægtsfængsel i Tyrkiet, for at have demonstreret til fordel for gratis undervisning mod regeringens undervisningspolitik. På den ene
som de øvrige eksempler, jeg har nævnt. Så der er i høj grad tale om et bredt problem, som har med demokrati at gøre, eller mangel på samme, som det har med pressefrihed at gøre. Som Ole også siger, jamen, så står man sådan set med mange af de samme problemer, når man bevæger sig ind i den akademiske verden, nemlig at der er ikke frihed til at sige, hvad man vil, og skrive, hvad man vil, og ytre sig om, hvad man vil i en tyrkisk kontekst. Tværtimod så er der en række bånd, og det gælder både for ansatte på universiteterne, og det gælder for studerende ved universiteterne. Og som Ola var inde på, så er der også en række studerende, som er fængslet. I januar 2012, der sagde den tyrkiske justitsminister, at op mod 3.000 studerende sad i fængsel, hvoraf lige over 1.000 var dømt, og 1.778 var arresteret. Heraf så er ca. 600 under anklage for at være medlem af en terrororganisation. Det vil sige, at det har noget at gøre med den kurdiske problematik selvfølgelig. Når det gælder den akademiske frihed, så skal man dog ikke reducere det udelukkende til et spørgsmål om den kurdiske konflikt. Der er flere forskellige områder, hvor igennem at problemerne i forhold til ytringsfrihed på det akademiske område viser sig. Og der er også en række organisationer, både organisationer, der arbejder med mellemøstforskere i USA, og også en organisation, der hedder GIT, et samarbejde, som direkte er stiftet med henblik på at arbejde for akademisk frihed i Tyrkiet, som er inde på en række områder. Men man kan sige, at der er 3 hovedspor, og det ene det handler om religion og religiøsitet. Det andet det handler om den kurdiske konflikt, og det tredje handler om venstreorienteret aktivisme mere generelt, som også historisk set har været dybt problematisk i en tyrkisk sammenhæng. Og det, der sådan set står tilbage som billede, det er, som Rikke også var inde på blandt journalister, at man i høj grad både har en række indgreb over for problematiske akademikere og problematiske studerende, men også, at der er en stadig større og udstrakt grad af selvcensur. Altså, at folk tænker så meget nøje om i forhold til, hvad de siger, hvad de gør, og hvad de medvirker i. Jeg vil komme med nogle eksempler af forskellige arter karakter, for ligesom at give en fornemmelse af nogle af de sager, der har kørt, men også nogle af de sager, der har været internationalt opstigt, og som især den amerikanske mellemøstorganisation, Middle East Studies Association, har peget på. De skriver jævnligt breve til den tyrkiske regering for at påpege en række problematikker på det akademiske område. Det første eksempel, jeg vil tage fat i, det er fra Marmara Universitetet i Istanbul. Og Marmara Universitetets, eller rettere sagt nærmere bestemt fakultetet for kommunikationsstudier. Og det er altså et fakultet, hvor mange mediearbejdere er uddannet fra. Det er et af de store fakulteter i forhold til uddannelse af journalister og mediearbejdere i Tyrkiet. I juli 2011 der fik det fakultet ny dekan, Yusuf Devran. Og det billede, der har tegnet sig siden den pågældende dekan trådte til, det er, at der er blevet et udbredt miljø af undertrykkelse af anderledes tænkende på det pågældende fakultet. Og det er så også det, som den amerikanske mellemøstorganisation har påpeget i sine skrivelser. Altså, der er en række beskyldninger imod ham for at forsøge at kontrollere aktiviteter på fakultetet, for at forfølge specifikt kritiske studerende og fakultetsansatte, enten dem, der er kritiske over for den nuværende regering, eller folk, som eksempelvis er involveret i en eller anden form for kurdisk aktivisme, eller har kurdisk baggrund. Han har også lukket adskillige uddannelsesprogrammer af uvisse årsager. Så det billede, der står tilbage, det er, altså, at man har at gøre med et sted, som i høj grad er præget af en eller anden form for indgreb over for den frihed, som der bør være til stede på et akademisk fakultet. Igen, de her beskyldninger, de står lidt frem og tilbage i virkeligheden og svæver i luften, fordi at der hele tiden er det her med, at der er meget få, der tør